into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne udgave har jeg fået besøg af en politiker, en helt speciel gæst. Hun har skrevet den her bog med navnet Rit, ifølge Rit Bjerregaard, som gæsten hedder. Skulle den hedde Jytte Olsen? Hvorfor skulle den hedde Jytte Olsen, Rit? Det er, fordi der er sådan en historie om, at jeg ikke måtte blive døbt Rit. Det synes præsten ikke var noget passende navn. Og så fandt mine forældre på, at jeg skulle hedde Jytte. Og så hed jeg faktisk i mange år Olsen, indtil mine forældre fik en henvendelse fra kirkemyndighederne i Aalborg. Og de havde fundet ud af, at vi havde ikke ret til at hedde Olsen, fordi faren til min far ikke hed Olsen. Og vi fik så at vide, at så kunne vi komme til at hedde Nielsen, som faren hed. Men vi kunne også få min fars mors pigenavn, og hun hed Bjerregaard. Og så synes vi jo, at det var lidt bedre at hedde Bjerregaard, end at vi skulle skifte fra Olsen til Nielsen. Og derfor havde jeg tænkt ved mig selv, at det kunne da være sjovt og drillende over for folk at kalde bogen for Jytte Olsen, men det synes forlaget, det var lidt for specielt. Det kunne være, der var mange, der ikke var klar over, en pokker den her Jytte Olsen var. Ja, det var nok det. Men sig mig en ting, altså du fortæller lidt i din foredrag, og du fortæller også i bogen om, hvor det her Olsen kommer ind. Der kan man selvfølgelig læse om det, for din far, han havde jo en lidt speciel barndom. Allerede 3 år gammel kommer hans mor på hospitalet, som jeg lige kan huske, du skriver om. Kan du fortælle lidt omkring din far og den opvækst, han havde? Ja, han kom jo så sammen med sine to søskende. En, der var ældre, en, der var yngre, og de kom på Nærumgård børnehjem. Og nu har vi jo hørt rigtig meget om børnehjem, hvor børnene ligefrem er blevet mishandlet. Det blev min far ikke. Til gengæld var det ret kærlighedsløst. Børnene skulle arbejde og tidligt op, og også om søndagen. Men min far fik trods alt en ordentlig opvækst, og de havde det princip, at de skulle i gang med en uddannelse efterfølgende. Så min far han blev snedker, og det er faktisk så heldig, at han blev møbelsnedker, så jeg har stadigvæk nogle af de møbler, som han har lavet. Og det er jo rigtig hyggeligt nu, når han ikke eksisterer mere, så sådan lige at kigge på det og sige, åh, farmand, det lavede du nu meget godt. Og din far, han var jo også engageret i politik. Det var så ikke lige Socialdemokratiet til at starte med, han var engageret i. Hvad var det for en parti, han var med i? Efter den anden verdenskrig, som slutter der i 1945, der havde han været med i lidt modstandsarbejde. Og han synes, at dem, der havde været mest engageret og bedst til det, det var kommunisterne. Så han meldte sig ind i Danmarks Kommunistiske Parti. Og det var han meget engageret i min barndom. Stod og solgte Land og Folk, som var den daværende kommunistiske avis om lørdagen, når folk kom hjem fra byen, og vi havde pakkefest, og der var rigtig meget aktivitet. Indtil Ungarn i 1956, det var den gang, hvor ungarerne prøvede at gøre lidt oprør i forhold til den daværende sovjetmagt. Men så kom jo simpelthen sovjettanksene og mejede det hele ned. Og det brød fuldstændig med, hvad min far synes var meningen med kommunismen, fordi han havde altid set det sådan, at så ville der ikke blive krige, fordi arbejderne ville ikke gå i krig mod hinanden, og de ville være mere solidariske. De russiske arbejdere ville være mere solidariske med de ungarske arbejdere, og derfor ville de ikke slå det ned. Nu fik han demonstreret det modsatte, nemlig at diktaturet var ligeglade, og de bare smadrede det hele. Så der meldte han sig ud af Danmarks Kommunistparti, og dengang der sagde han, der skulle han aldrig være medlem af noget parti igen. Det var slut, og det var færdigt. Og så var han alligevel en sød far. Så da hans datter blev aktiv i politik, så meldte han sig ind i Socialdemokratiet. Så du er skyldig, at han blev socialdemokrat? Ja, det er jeg. Og hvis vi lige tager historien, så var der jo et flertal på de danske arbejdspladser, der jo efter krigen var kommunister. Altså, det var ikke usædvanligt, at tillidsmændene det var en kommunist, ikke? Fordi de havde en majoritet på rigtig mange arbejdspladser. Men der var store kampe imellem socialdemokrater og kommunister.
Og jeg ved, at min far nogle gange blev fyret, fordi han var sådan en, der ligesom førte sig lidt frem og nogle gange blev valgt til tillidsmand. Og hvis man så kunne slippe af med sådan en, der lavede ballade, så gjorde man jo det. Dengang var der ikke nogen beskyttelse af tillidsmænd, som der er i dag. Hvordan har politik præget dig i din barndom? Er det der, at spiren opstår til, at du skal engagere dig i politik senere hen, eller er det en tilfældighed, der kommer? Nej, jeg tror, at det er ligesom at engagere sig og finde ud af, hvor man står. Det tror jeg, jeg har fået med hjemmefra. Men jeg har også fået med hjemmefra, at jeg ikke synes, at man bare skal snakke om tingene. Jeg synes jo, at min far brugte mængder af energi og kraft på at sidde der sammen med kollegerne og diskutere revolutionen og hvordan man ville gøre og studere teoretiske værker og så videre. Og det tænkte jeg ved mig selv, nej, altså det jeg skulle være politisk, det var noget, hvor man kunne se nogle resultater og hvor man kunne gøre tilværelsen bedre for dem, der ikke havde det så nemt. Så jeg har aldrig været medlem af andet end Socialdemokratiet. Og det kom jo faktisk en del senere. I bogen fortæller du lidt omkring din skoletid, og den kan man selvfølgelig købe og læse, og hvordan man... Du og gerne det er anbefalesværdigt. Og det er anbefalesværdigt, ja. Og hvordan du jo havde en plan om, du ville på gymnasiet til at starte med. Hvorfor var det lige, du ville på gymnasiet, og hvorfor kom du ikke på gymnasiet? Ja, altså, jeg havde jo set for mig, at jeg skulle have sådan en akademisk uddannelse, og så skulle man være student, og så kunne man bagefter. Det fortabte sig lidt, hvad jeg så skulle egentlig, når jeg var blevet student. Så efter 5. klasse, hvor man dengang havde en prøve eller en eksamen, der kom jeg ud i mellemskolen på Christianshavns Gymnasium. Men de syntes ikke, at jeg var flittig nok, eller de troede, nej, det var lige omvendt. De mente, at jeg skulle være for flittig, hvis jeg skulle i gymnasiet derefter 4. mellem, og så kom jeg i realklassen, efter at have dummet mig rigtig gebummerligt i mit yndlingsfag historie og fået en dumpe karakter. Og så gik jeg der i realen og havde det godt og fik gode karakterer, og så tænkte lærerne jo, at det var jo fint, så kunne jeg jo så starte i 1. G. Men det ville jeg ikke. Altså, jeg synes, at nu havde jeg demonstreret over for lærerne, at de havde taget fejl. De skulle have lavet mig gå i gymnasiet fra 4. mellem, og nu kunne det være det samme. Så ville jeg hellere lave noget andet, og så kom jeg på seminarium i stedet for. Den her stædighed, hvor kommer den fra? Er det fra din mor eller fra din far, eller er det helt din egen? Nej, jeg tror, at det, der nok kommer fra mit hjem, det er det, at vi regnede ikke med, at der var noget, der var nemt. Og vi regnede heller ikke med, at man fik noget forærende. Man måtte selv arbejde for det, og man måtte selv slide for det, og man skulle passe på, fordi ellers så kunne man bare blive hunset med og trådt ned af andre, der var stærkere og mere indflydelsesrige, og det galt om at stå op imod det. Jeg tror, at jeg i dag kalder det en vis form for stolthed, som jeg kan huske, at min far også havde. Der skete nemlig det meget mærkelige, at det brev, jeg fik fra gymnasiet, det fortalte så mine forældre, at jeg ikke kunne komme i 1. G matematisk. Og jeg havde sådan set søgt 1. G sproglig. Og så sagde jeg til min far, det må du da gå ud og sige til rektor, at det er forkert, og det her skal vi have rettet. Men det ville han ikke. Og det tror jeg simpelthen var stoltheden. Han ville ikke ud og tikke og bede for sin datter. Så det ligger nok i hele opdragelsen, at min far han sagde, at stædig, det var noget andre var. Det man selv havde, det var karakterstyrken. Ja, det var en god måde at se det på. Ja. Rit, hvordan vil du beskrive din barndom og din ungdom? Så ved jeg godt, så kan man bare sige, at det var en lykkelig barndom og en tryg barndom, og vi manglede lidt. Men hvordan vil du beskrive din barndom, hvis du sådan i få ord skulle beskrive din opvækst? Begge mine forældre havde haft en kærlighedsløs opvækst, og de bestemte sig til dels, at de elskede hinanden, og dels, at den kærlighed, den ville de i hvert fald sørge for, at deres børn fik. Så jeg var aldrig nogensinde i tvivl om, at jeg var elsket. Jeg var heller aldrig i tvivl om, at mine forældre var der,
når jeg havde brug for dem og rede til at snakke med mig og rede til at hjælpe mig. Jeg har sådan en sød lille historie fra, hvor vi engang var ved stranden. Og så stod, jeg kunne sådan rigtig godt lide at gå i vandet, så stod min far sådan lidt længere ud, som var så langt ud, at jeg faktisk ikke kunne bunde. Og så hoppede jeg jo sådan op i vejret, og da jeg så ikke kunne mere, så stod han jo og greb mig. Og det var der jo en tryghed i, så om natten ude i kolonihaven, hvor vi lå der i køjesenge, der var 3 køjesenge i hver side, der var jeg på vej ud over fra den øverste køjeseng, for jeg skulle ud til min far. Og så var han der også og greb mig lige og lagde mig tilbage op i sengen igen. Og det giver jo en meget stor tryghed for et barn, som jeg tror, at jeg har haft stor glæde af igennem hele livet. Har den her tryghed også gjort, at du så senere hen i livet har haft mod på at bevæge dig lidt ud over kanten nogle gange for at prøve ting af? Ja, det tror jeg, jeg er i bund og grund nysgerrig. Jeg synes, alt nyt er spændende, og det må man da prøve. Så galt kan det vel heller ikke være. Og lad os nu se, og sådan noget. Og det har jeg, og det er min mand også. Så derfor har vi jo sådan sat... Søren Mørk, der er din mand, ikke? Ja, det er det. Har vi jo sat rigtig meget i gang. Jeg har haft en æbleplantage, og vi vidste ikke noget som helst om æbler, da det startede. Men det var spændende, og så har vi haft bier, og så har vi haft en valnødskov. Vi har haft alt muligt, altså nogle ting, vi synes var sjove, og som vi ikke vidste noget om, men som vi så kunne sætte os ind i. Du har endda udgivet en bog om de her æbler, så vidt jeg husker. Ja, det har jeg. Der hedder Mine æbler, den er udsolgt. Det er jo fantastisk. Og du vidste intet om æbler før, udover at du var vant til at spise dem, og de havde forskellige smag? Ja, eller? Men så arbejder jeg jo med det, og det havde jeg så gjort, jeg havde, da jeg har solgt æbleplantage nu, fordi jeg ikke kræfter til at holde den. Der var 16 tønder land, så det blev simpelthen for meget. Men der var mere, et sted mellem 60 og 70 forskellige æblesorter. Så der var lidt at smage på, og lidt at prøve, og lidt at sælge. Og nu du sagde, Søren Mørk, det er jo ham, der er årsagen til, at I ender på Fyn. Og fra Fyn skal du ligesom begynde at finde din plads i livet igen. Du er blevet folkeskolelærer og begynder at engagere dig lidt i lokalsamfundet. Er det ligesom for at komme lidt ud, når nu du befinder dig her på Fyn, og din mand er travlt på universitetet? Ja, altså det var simpelthen en beslutning om, at jeg havde meldt mig ind i Socialdemokratiet, mens jeg gik på seminariet, men jo ikke været aktiv i det, fordi dengang gik jeg også på kursus og tog en klasse sproglig studentereksamen. Men nu, da vi kom på Fyn, så tænkte jeg, nu skal jeg have lavet noget politik. Så der gik jeg i gang med det lokale partiarbejde. Og så ringede de jo en dag og spurgte, om jeg ville være folketingskandidat. Det foregik jo på en lidt sjov måde, fordi de sagde, at jeg kunne sådan set roligt sige ja, for jeg ville aldrig nogensinde blive valgt. Det er jo en god måde at starte på, mig. Jeg er bare stille op, men du bliver ikke valgt. Du var, skal vi lige sige, allerede i byrådet på det tidspunkt. Der var du valgt ind i Odense byråd. Det var jeg. Ja. På den allersidste plads. Okay. Ja. Så chancen for ikke at blive valgt til Folketinget var stor. Men hvad skete der så? Sige. Fordi det var ikke det, der skete. Du blev faktisk valgt. Jeg blev faktisk valgt, og det var først og fremmest, fordi Socialdemokratiet ændrede sine opstillingsregler, sådan at det, vi kalder en sideordnet opstilling, kom til at spille en rolle, og det vil sige, at de personlige stemmer blev vigtige i forhold til, hvad det havde været før. Der var det bare partistemmerne, der talte. Og du er jo også en, der faldt lidt ud dengang. Det gjorde du reelt set også, da du kom ind for Folketinget, ikke? For du er sådan en ung, labre larve, kan man vel godt tillade sig at sige. Det tror jeg ikke, man siger sådan en dag, men okay. Nej, med, det tror jeg ikke, man gør. Jeg ved ikke engang, med lårkort og høje støvler og sort hår, langt og det hele. Og som jeg lige husker tilbage, så var Folketinget dengang, selvfølgelig kom der mange unge ind, det var med ungdomsoprør, hvad ved jeg. Men dengang rundt omkring i foreningen, der var det jo ældre herrer, der sad på magten, var det ikke? Jo, det var det, men det var jo meget interessant også på grund af den der sideordnede opstilling. Så skiftede den socialdemokratiske gruppe halvdelen af sine medlemmer ud. Så der var halvdelen af nye medlemmer, og der var 70 medlemmer. Så der var et voldsomt skift, og det fandt jo også sted samtidig med, at der var EF,
afstemningen, hvor nogle af os dengang var modstander. Så det var virkelig en meget speciel situation i Folketinget, hvor vi jo så havde folkeafstemningen, som blev et ja, og det førte jo så til den drastiske beslutning, at Jens Otto Krag gik af. Daværende statsminister her for Randers sagde ja. Ja. Og han gik jo af, fordi han havde jo gået ud og sagt, at vi skulle stemme ja. Og det blev et ja. Det blev et ja, og han gik jo faktisk af ved åbningstalen faktisk, så vidt jeg husker. Ja. Og han havde jo selv bestemt sig til, at det skulle være Anker, og peget på Anker, og lavede jo det arbejde, der skulle til for, at det så også blev Anker. Og så gjorde Anker jo det, at han overtog Kravs regering, sådan som den var. Og da der så var gået et år, så ændrede han den regering, sådan at han også fik nogle af sine egne folk, hvis man kan kalde det det, ind. Og der blev jeg så minister første gang allerede i 1973. Ja, det er rigtigt. Og det skal vi tilbage til lige om lidt, men hvis vi tager lige det her med den her specielle tid, der var for Anker, hvis du lige nævner ham, han var jo formand for fagbevægelsen, for hans, det der senere kom til SID i hvert fald, ikke? Og 3F, i dag er det 3F, ikke? Ja. Og der mente man skulle stemme nej, og Anker gik jo selv ud og stemte ja. Og grunden til, at Anker ville blive valgt ind, jeg ved ikke, hvordan du oplevede dengang, men som jeg har ladet mig fortælle, så var der en stor splittelse i Socialdemokratiet på det tidspunkt, fordi at Krag, han ville have et ja, og der var dig og mange andre, der ville have et nej, og der var mange grupperinger. Og grunden til, at han måske pegede på Anker, det var fordi, at han stod lidt udenfor, og han var jo også kun deltid i Folketinget på det tidspunkt, da han jo sad som formand for fagbevægelsen. Hvordan oplevede du den tid? Altså, jeg tror, at Krag også var opmærksom på, at nu havde der været en række akademikere, og han var jo selv meget hængt ud for at virke akademisk og ufolkelig, som man kaldte det. Og Anker var det modsatte. Anker var meget populær, også som formand for det daværende specialarbejderforbund. Og ved at vælge Anker udsendt Krag også et signal til, kan man sige, alle dem, som havde fundet ham for akademisk. Så det var jo et ganske stort skift, og de to var jo meget forskellige mennesker. Og Anker fik jo en virkelig hård medfart. Altså kort tid efter i 1973 kom jo jordskredsvalget, og der tabte Anker 24 mandater. Altså det er jo helt vildt at tænke på. Og jeg kan godt huske den valgaften. Det var ikke sjovt. Havde I set det komme, fordi man kan sige, at Jacobsen jo, som har været lidt mentor for dig, som jo var socialdemokrat, gik ud og lavede Centrumdemokraterne. Der kom også, nu kan jeg ikke huske, de Kristendemokraterne, eller Kristelig Folkeparti dengang, ikke? Ja. Og der kom, så vidt jeg husker, også et par andre partier. De gik, og så var der selvfølgelig Fremskridtspartiet, ikke at forglemme, der gik ind og tog en hulens masse stemmer fra Socialdemokraterne. Havde I set det komme, at det kunne godt være, I blev tabt en del mandater? Ikke så meget overhovedet. Altså, vi var ikke i tvivl om, at Fremskridtspartiet ville få nogle stemmer. Der var Glistrup, og han var jo meget sådan medieegnet, ikke? Og en fantastisk person og sådan noget. Erhard lavede jo sit parti lige før valget, gik ud af Socialdemokratiet. Så der vidste vi jo ikke rigtigt, hvordan det ville gå, og jeg tror, man må sige, at det kom bag på alle de gamle partier, fordi det var jo ikke kun Socialdemokratiet, det var jo alle de gamle partier, som virkelig, virkelig tabte mandater. Og Folketinget er jo aldrig blevet det samme efterfølgende. Altså indtil da, der var det sådan ret stabilt med de der fire gamle partier, og så var SF kommet til, og det var sådan der omkring, det drejede sig om. Nu myldrer det jo frem med nye partier hele tiden, og nogle gange har de en kort levetid, og nogle gange har de en lidt længere levetid. Men det kom først med valget i 1973. Og der kan man sige, at det var Hartling, der fik besværet til at starte med at skulle samle regering.
og køre videre. Det var også en... Ikke fik besværet, han tog det selv og ville gerne have regeringsmagten. Altså. Men det var svært for ham, kan vi vel godt slå fast. Og det var det også for Anker efterfølgende. Han holdt kun et år. Ja, det var det. Ja. Og Anker var jo også leder af mindretalsregeringer. Men nu er det heldigvis ikke Anker, der drejer sig om. Men når vi taler om Anker, så er der en ting, som stadigvæk er i folks bevidsthed. Og du nævnte også her til aften, da du holdt foredrag, det er det her med Hotel Ritz. Er det ikke træls, som man siger herovre i Jylland, så mange år efter stadigvæk, at det er noget, man husker dig for? Nej, det gør ikke noget, altså. Det tror jeg ikke spiller nogen rolle. I den nye erindringsbog er der et helt kapitel om det, hvor der kommer nogle ting frem, som ellers ikke har været fremme. Altså, jeg synes, det var en urimelig situation, og rigtig dumt af Anker, at han reagerede overhovedet uden at have talt med mig eller fundet ud af, hvad der var op og ned på de regninger. Og bagefter viste det sig, at jeg havde ikke boet spor dyrere end andre ministre havde. Men han, synes jeg, tabte i hovedet. Og så fyrede han mig jo enten den 22. eller 23. december. Så det blev en lidt speciel jul, må man sige. Ja. Og man kan sige, at han har jo så valgt, fordi pressen var jo efter dig i hvert fald dengang, må man sige. Ikke? Jo. Og der, ifølge hans erindringsbog, så gik han ud og ville have dig til at betale penge tilbage, og der sagde du, niksen biksen, det vil jeg ikke. Og det er jo det med stædigheden igen, Rit, der kommer ind måske. Ja, men du ved, man kan jo også sige, altså Anker mente, at jeg skulle betale 20.000 tilbage. Altså, der var jo ikke noget tidspunkt, hvor han sagde, hvorfor lige 20.000, hvorfor ikke 15.000 eller 25.000? Det var bare sådan fundet ud af luften. Og hvis jeg havde sagt, at jeg kunne betale 20.000 tilbage, så ville man jo resten af mit politiske liv have sagt, hende der, hun sidder der kun, fordi hun betalte penge for at være minister, og det kan man ikke have mere at gøre. Der må man ligesom holde sin sti ren og sige, at jamen okay, hvis han mener det, så må han fyre mig, og så må vi tage det derfra. Og det gik jo kun et halvt år, så var jeg jo med i regeringen igen og blev socialminister. Og der tror jeg, at det er ret vigtigt, når man er politiker, at man også værner om sin egen troværdighed. Og ærlighed i forhold til de embeder, som man nu engang bliver sat i spidsen for. Hvad gør man i sådan en situation? Er det sådan, du kun har dig selv at tale med om, altså din mand, eller snakker du med nogle andre om? For det er jo ret velgennemtænkt, vil jeg sige, når du nu forklarer det sådan her. Og det er jo svært at se udefra, når man læser artiklerne, ikke? Ja, altså jeg har jo først og fremmest min mand, og der var jo det helt specielle ved, da sagen dukkede op, mens jeg var i Kina. Ja, på regeringens vegne var jeg i Kina for at forhandle nogle aftaler om kinesiske studerende, der for betaling skulle komme til Danmark. Og jeg havde afsluttet den forhandling, der kom 20 kinesiske studerende, som jeg i øvrigt har mødt nogen af her for ikke så længe siden. Det var rigtig sjovt. Og så dukkede den der sag op, så jeg var jo langt væk. Og et langt stykke tid anede jeg jo slet ikke, hvordan det rigtig kørte, man får, når man sådan dengang var ude. Så fik man sådan nogle sider, hvor der var sådan et kort referat af, hvad der skete i Danmark og ude i verden. Og der kunne man jo slet ikke se, hvor hysterisk det var herhjemme. Så da jeg landede med flyveren, så var det fuldstændig ligesom, når du ser, at landsholdet har vundet guld eller noget i den retning, så mange journalister var der. Det var helt fuldstændig vildt. Og så gik det jo ligesom derfra. Så var jeg jo kommet hjem, og så kunne jeg jo begynde at forholde mig til det. Og der har jeg først og fremmest min mand og snakke med. Og da jeg så kom hjem, så havde jeg selvfølgelig også ministersekretær og sådan noget. Ikke? Men i meget høj grad min mand. Hvordan kommer man så oven på sådan en fyring? Altså, du er ung kvinde, du har arbejdet frem og fået din ministerpost, som du sikkert har været stolt af, og så går du hen og bliver fyret på grund af sådan noget. Er det ikke noget, man kan blive en lille smule deprimeret af, undskyld, jeg siger det? Først så tuder man, og synes, at livet er helt urimeligt, og det er da forfærdeligt. Men som jeg har sagt nogle gange, når jeg har været ude og snakke, hvis man bliver ved med at tude, så bliver man bare mere og mere trist og kører sig selv ned. Man er nødt til at blive vred. Hvis man bliver vred, så er der noget energi i det. Og jeg blev vred over det, der var sket. Og synes ikke, Anker kunne være det bekendt. Jeg synes, jeg havde løst den opgave, han havde sat mig til. Så jeg bestemte mig til, okay, hvis det er det, der er meningen, så starter jeg i Folketinget, der, når vi mødes igen i januar.
passer mit arbejde, og så går der den tid, der skal. Men jeg bliver ikke knækket af det her. Det er flot. Du er også en stærk kvinde, det vil jeg sige. Det er i hvert fald det indtryk, du har efterladt til os, der har siddet og fulgt med på sidelinjen. En helt anden ting, som du også nævner i din bog, det er jo omkring dit ægteskab med Søren. Nu har I haft guldbryllup 50 år. Tillykke med det. Tak. Men da du flytter til København, i hvert fald i en stor del af tiden, når han bliver i Odense, så fortæller du, så var der plads til, at man også skulle have nogle kærester undervejs. Er det noget, man sætter sig ned og snakker om, eller er det bare noget, der sker? Nej, det er noget, man snakker om, fordi du skal regne med, at vi bliver gift der i 66. Og så ruller jo hele ungdomsoprøret og hippebevægelsen og nye samlivsformer, og vi går til gruppedynamik, og vi går til sensitivitetstræning og alle sådan nogle ting, som kommer på det tidspunkt. Så vi var slet ikke i tvivl om, at vi ville forelske os i andre. Og derfor snakkede vi om det, hvad nu hvis vi møder sådan en, jeg møder en eller anden fyr, jeg tænker, det var lige noget, og Søren møder en kvinde, hvad går vi så hjem og siger, det vil vi ikke have mere at gøre, eller realiserer vi så den optagethed? Og det var vi enige om, at så realiserede vi det, men vi fortalte det til hinanden. Der skulle ikke være noget hemmelighedskrammeri i det, vi ville have den åbenhed i forhold til hinanden. Og det har jo været, tror jeg, et meget, meget stort held for os, at vi træffede den beslutning, fordi igennem mit liv, du aner ikke, hvor mange gange Se og Hør har ringet og fået Søren og spurgt, var vi nu ikke ved at blive skilt, og de havde hørt, og det ene og det andet, og det tredje og det fjerde. Og der har Søren jo hver gang vidst, hvad der foregik. Og det skulle jeg egentlig til at sige, fordi det der med pressen, ikke? Altså, det er jo lidt, at der er nogen, der siger, at vi har hørt, eller egentlig kæreste, man har haft, som man så ikke er kæreste med længere, går ud og sladrer til pressen og siger, hør engang, jeg har været sammen med Rit Bjerregaard, som jo igennem alle årene var et kendt ansigt, og der kunne sælges mange blade på det. Ikke? Ja. Og det først kommer frem nu, det er jo fantastisk. Ja, det ville nok heller ikke kunne lade sig gøre i dag, fordi i dag, der kan du med din mobiltelefon og tage billeder alle steder. Så der havde det nok været sværere at holde det hemmeligt. Altså, det var ikke hemmeligt imellem Søren og mig, men vi gjorde jo ikke noget ud af, at det overhovedet var offentligt kendt, og jeg optrådte, hverken Søren eller jeg, optrådte jo nogensinde officielt, eller hvor der var presse med kæresterne. Fantastisk. Rit, programtiden er ved at være gået, og jeg siger tusind tak, for at du kom ind. Men jeg har lige et par sidste ting, vi lige skal nå, inden vi runder af. Jeg håber, du kommer ind og fortæller lidt mere, når bog nummer 2 kommer ud her af dine erindringer. Det kunne være dejligt. Vi har jo kun noget at snakke om starten af dit liv. Men jeg skal da lige spørge dig om en ting, der ligger mange på sinde, ved jeg. Hvordan går det med dit helbred nu? Er du stadig rask, så at sige? Du slås jo med kræft. Ja, altså det er sådan, at i og med, at de metastaser, jeg havde i endetarmen, at de har bredt sig til lungerne, så er det uhelbredeligt. Så det, de kan gøre, det er at give mig noget kemo, sådan at man forhåbentlig kan holde dem fra at vokse. Og de sidste scanninger, jeg har haft, de viste, at de ikke var vokset, og de måske var blevet lidt mindre. Så jeg får ikke kemo nu, og jeg har været fri for kemo et halvt år. Jeg har lige fået lavet en ny scanning, og i næste uge får jeg at vide, hvad billederne viser. Så fra næste uge ved jeg, om jeg skal i gang med en ny kemo, eller om de stadigvæk er blevet mindre, og jeg kan slippe. Og jeg håber selvfølgelig på, at jeg kan slippe. Vi krydser fingre for, at det kommer til at gå godt. Ja. Tusind tak, fordi du kom forbi og fortalte lidt om dit spændende liv og omkring din seneste bog, der snart kommer en ny. Var det september? Ja, begyndelsen af september. Perfekt. Dermed er jeg nået frem til vejs ende af Welcome to My World i denne her uge. Jeg vil gerne sige tak, fordi I kiggede med, og jeg håber at se jer alle sammen igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in? Some miracles I guess still happen now and then. Step into my heart.